ser vi marken, hvor solen skinner på græsset. Altså solen tilfører græsset kortbølget energi, som får græsset til at lave fotosyntese og vokse. Græsset, som består af organisk materiale, bliver herefter spist af køerne. Nu er det koen, der indeholder det organiske stof, som græsset bestod af, inden det blev spist. Mens koen går rundt på marken, afgiver den langbølget varmeenergi. Den samme varmeenergi, som du selv kan afgive og mærke, hvis du holder hånden tæt på en andens kind uden at røre. Denne energi kan ikke omdannes videre. Udover den langbølgede varme afgiver koen også gasser, blandt andet ved udånding og ekskrementer, som følge af respirationen. Disse er også uorganiske stoffer. Koen spiser græsset, og græsset er derfor det nederste led i fødekæden. Noget af græsset rådner eller visner bort. Om natten laver græsset respiration, da det ikke længere kan bruge solens lys til at lave fotosyntese. Da koen spiser græsset, bliver koen det næste led i fødekæden. Da alle organismer laver respiration, laver koen det selvfølgelig også. Derved taber den noget energi i overleveringen til næste led i fødekæden. Samtidig dør nogle køer af sygdom, og deres energi går derfor til dødt organisk stof. Den mængde energi anden led i fødekæden overleverer til næste led, vil derfor være mindre end den mængde energi, som bliver overleveret i første led. Da mennesket spiser koen, er vi et led højere oppe. Et fuldvoksen menneske har ikke noget energi at kunne overlevere til et næste muligt trin i kæden, da mennesket selv udnytter alt energien til at få kroppen til at fungere.